Jeg har været på loppemarkedet i weekenden og fundet en masse porcelæn, som jeg nu vil dække et forårsbord med. De hvide tallerkener er der sikkert mange af jer, der har derhjemme, så hvis I ikke vil købe dem på loppemarkedet, så kan I bygge videre på dem, I har i forvejen. Mågestellet er en anden god klassiker, som du kan finde rigtig meget af på loppemarkedet, og du kan sikkert også finde det hjemme i din farmors skab. Jeg kan godt lide at dække bord i lag, så vi får mange tallerkener oven på hinanden. Det ser rigtig flot ud. Det virker indbydende for gæsterne. Det ser ud, som om du har gjort rigtig meget ud af det. En blå tallerken med en flot glasur, den kan du tit få rigtig billigt, fordi der bare er en enkelt. Endnu en hvid mellemtallerken, som kommer oven på mågestellet her. Jeg er rigtig vild med at købe sådan nogle flotte keramikskåle her. De koster ikke alverden. Jeg har fundet de her to til en femmer stykket. Jeg er også lidt pjattet med sådan nogle messingskeer og messingbestik i det hele taget. Jeg synes ikke, det hele behøver at matche. Gå ud og find noget forskelligt. Og brug det i din borddækning. Og selvfølgelig et lille glas. Så er du klar til gæster.